Så til at sige, det kan du også roligt glæde dig til. Danske Papkasseshow drager nemlig til Ukraine, hvor I skal... Øj, får man bajer? Ja, vi skal have noget bajer. Man må godt drikke. Man må godt en lille tår. Kan vi give skål? Det skal vi. Skål! Ja, man må godt drikke, når man og god tur til Ukraine med jeres alternative EM-sang. Nastrovia. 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 Skål, ja. Venner. Jeg skolder min rød-hvide hud. Jeg værker banken og dunken i lysken tro. Jeg beder og beder til Gud. Stolte fodboldkammerater overlægger spændende apparat. Vi sætter alle til tælling. 4-3-3, så er vi klar. Bud på en EM-sang. Mm-hmm. Ligner vi totalt ligger det. Altså, jeg ved godt, hvad for en jeg vil stemme på, hvis det var sådan ligesom kom op mod... For Peter, han har prøvet det før, det der med at stå med en øl og synge lo. Fantastisk. Fantastisk. Altså, hvis bare Bindner kunne få halvdelen af den energi der, så vinder vi jo alle tre i kamp. Det er jo stedet. Kan vi ikke lige slå fast, man kan gå og lave en fodboldsang i mål? Det kan man sagtens. Bare efter negativ, hvis de siger, det kan man ikke. Jeg vil bare lige slå en ting fast, og det er, at det er altså i morgen, Danmark spiller første kamp mod Holland, og TV2 har arrangeret storskærme. Det har de i København på Ophelia Beach, men også alle de andre kampe kan man altså også se, blandt andet i Aarhus på Bispetorv i Aarhus. Fuldstændig, og er der ikke, så er ikke bare tilbage at sige, smag noget pølse, tag noget fløde, hjerter i fløde. Det er jo blevet til ølpølse. Det er ølpølse. Nostrovia! Nostrovia! Tak for det. God weekend.